Tanken om forsikring er lige så gammel som de første civiliserede samfund. I Babylonien, en af oldtidens første store civilisationer, kunne handelsfolk låne penge fra investorer mod at stille sikkerhed i deres handelsskib. Til gengæld behøvede de ikke at tilbagebetale lånet, hvis skibet gik tabt til søs. Det gav dem en sikkerhed, hvis uheldet var ude. Systemet kunne kun fungere, hvis man vidste, hvem der ejede hvad. Derfor begyndte man at skrive oplysninger om aftaler og handler ned på stentavler. Sådan har man fra tidernes morgen brugt data til at holde styr på ejerforhold og følge samfundsudviklingen. Med tiden kom forsikringstanken også til Danmark. I 1600-tallet fik vi en søassurance. Her kunne en skibsreder til gengæld for regelmæssige indbetalinger, det vi i dag kender som forsikringspræmier, skaffe penge til sine risikable handelstogter. Præmierne blev fastlagt efter, hvor lange togter skibene skulle ud på. Priserne blev med andre ord fastlagt og tilpasset ved hjælp af data. Tanken om at fordele risiko ud på et fællesskab bredte sig hurtigt fra sø til land. I byerne var risikoen for altødelæggende brande nemlig stor. Derfor blev den første brandforsikring tegnet i hovedstaden i 1731. Det skete, da overhofmarschallen som den første dansker fik forsikret sin ejendom. Ejendommen kunne dog først blive forsikret, efter den var blevet værdisat af både en murer og tømrermester, der omhyggeligt gennemgik og registrerede alt på ejendommen. De indsamlede med andre ord data. Brandforsikringerne blev hurtigt populære, så da den næste store brand udbrød i København i 1795, var så godt som alle byens ejendomme forsikrede. Med tiden bredte forsikringerne sig fra ejendomme og skibe til husdyr og personer. I 1795 blev det pålagt alle officerer at betale til den almindelige enkekasse, når de blev gift, så de kunne sikre deres koner og familie. Og andre fulgte hurtigt trop. Så enkekassen voksede hurtigt. Pengene blev anbragt i landejendomme og understøttede på den måde de landboreformer og velstandsstigninger, der allerede var i gang. Sådan har forsikring og pension udviklet sig med samfundet, både før og siden brancheforeningen blev stiftet som Assurandør-societetet i 1918. Fra 1957 er alle danskere sikret en folkepension. Og siden fælleserklæringen blev vedtaget i 1987, har 94% af de fuldtidsbeskæftigede lønmodtagere i Danmark i dag en arbejdsmarkedspension eller en individuel ordning. På den måde blev der lagt et sikkerhedsnet ud under alles velfærd. Det har skabt grundlaget for velstand og sikret danskerne mod fattigdom i alderdommen. Faktisk er det danske pensionssystem flere gange blevet kåret til verdens bedste. Det skyldes især, at så mange danskere sætter en stor del af deres løn til side til pensionen. Sammen med et meget stabilt dansk pensionssystem har det sikret en pensionsformue, der i dag er på 3.100 milliarder kroner, og som kan investeres i velfærdssamfundet og bidrage yderligere til velstanden. Også forsikringerne er fulgt med tiden. Fra 1800-tallets drosjer til nutidens droner har forsikringerne sikret danskerne og skabt tryghed og velstand i samfundet, ikke mindst når ny teknologi er blevet taget i brug. Vi kender ikke fremtiden, men vi gør hver dag vores bedste for at sikre danskerne mod de risici, der lurer i horisonten. Vi hjælper med at forebygge alt fra vand i kælderen til biluheld eller arbejdsulykker, og med en forsikring skaber vi tryghed, hvis uheldet alligevel er ude. Samtidig arbejder vi målrettet på at skabe fysisk og mental sundhed blandt danskerne. Hvis stress eller andre alvorlige sygdomme rammer, har vi lavet et samarbejde med 60 kommuner om at sikre hurtig behandling og fastholdelse på arbejdsmarkedet på trods af sygdommen. På den måde supplerer vi det offentlige og bidrager til at løse velfærdssamfundets udfordringer. Vi investerer de mange fælles midler ansvarligt med respekt for menneskerettigheder, lønmodtagere, miljø og bæredygtighed, så vækst og velfærd kan fortsætte også i fremtiden. Med det danske forsikrings- og pensionssystem har vi skabt et fælles fundament, der sikrer tryghed, velfærd og velstand, både i fortiden og i fremtiden.